Når en giraf føder et barn, ikke? så kan det nærmest gå, allerede efter kort tid. Det kan et menneskebarn ikke. Det skal jo ligesom opdrages, før det kan flyve fra vaden. Dannelse er for mig den proces, der skal til for, at vi mennesker kan flyve fra vaden. At vi kan agere i de omgivelser, det samfund vi er en del af. I dag er det vigtigt at kunne google noget. Det var ikke vigtigt for 30 år siden. Om 30 år er det måske noget andet. Så dannelse for mig er at kunne fungere i samfundet. På en måde, hvor folk ikke synes, man er socialt eller praktisk handicappet. Jeg synes, det er pinligt, hvis der er noget, der forventes, at et hvert menneske kan, men som jeg ikke kan. Så oplever jeg mig selv som uddannet. Og så kan man selvfølgelig diskutere, hvad, hvad burde et menneske kunne, kunne. Og der synes jeg måske, der i løbet af de sidste par årtier... Der er sket et skridt, som jeg ikke bryder mig om, og som jeg godt kunne tænke mig at diskutere. Burde man for eksempel kunne lappe en cykel? Jeg er sikker på, at hvis du sagde til folk i 50'erne, selvfølgelig skal man kunne lappe en cykel. Men i dag, øh, tror jeg, at mange mennesker tager det som helt naturligt, at hvis en cykel punkterer, så kører man til cykelsmeden. Og det har jeg egentlig ikke noget imod. Det kan jeg godt selv finde på, fordi jeg har travlt. Men jeg tillægger det værdi, at mine børn lærer at lappe en cykel. Og hvis de så selv får travlt som voksne, og hellere vil betale 100 kroner for at få den lappet, fint. Men jeg synes, det er vigtigt, at man kan det. Eller man kan samle et IKEA-møbel. Eller man kan lave spaghetti med kødsovs. Det synes jeg er sig. Ja, der er jo grundlæggende set to forskellige typer, øh, som har trækker rødder tilbage til Europas kulturhistorie. Man sagde oprindeligt, at der var dem, der kunne bygge en katedral, og at der var dem, der vidste, hvad man skulle sige i den, når den var bygget. Den første var håndværkerskolen, som havde øh, sin visdom videreleveret fra mester til svend til læring i flere hundrede år, helt tilbage til antikken. har, har man jo håndværk og, ja, og længere tid tilbage, hvis man vil, op igennem middelalderen og alle de fine tider, barokker, renaissance og alt muligt, industrialiseringer industrialisering, og helt op til vores tid er, er håndværket jo blevet leveret videre fra menneske, fra menneske til menneske, altså det at kunne, og så er der det at vide, dem, der vidste, hvad man skulle sige i kirken, når den var bygget, det var dem, der viderelevede deres skole, altså deres vidstom, skriftligt, sad ude i klostrene og skrev fra den ene bog til den anden. Erhvervsskolerne i Danmark, særligt de tekniske skoler, er den største dannelsesinstitution, vi overhovedet har, fordi den videreleverer det at kunne. Så det er halvdelen af alt det, vi er som mennesker. Også til, at vi ikke kravler rundt i træerne, men at vi går rundt i sneakers og på gulvet, det er jo fordi, at vi igennem et par årtusinder, nogle årtusinder, har bevæget os fra at være hule mennesker til at være civiliserede mennesker. Og det bygger jo på to ben. Det er at vide, og det er at kunne. Og teknisk skole er vel efterhånden den eneste institution, der holder fanen højt omkring det at kunne. Altså som tillægger det værdi, det er at øve sig og arbejde sig ind i gentagelser med det formål at lære øh, materiel viden udenad. Altså, som jeg indledte med at sige, så er dannelse for mig dannelse til tilværelsen. Det er ikke dannelse til noget abstrakt. Det er dannelse til at kunne fungere i det samfund, man er en del af. Herunder det at kunne få et job og fungere med andre mennesker. Og der er skolen jo nogle gange lidt på glat is fordi den ikke altid formår at gøre undervisningen anvendelsesorienteret. Altså jeg kan da selv huske, da jeg gik i skole, havde jeg nogle gange oplevet at jeg skulle lære det her, fordi læreren sagde det. Og forskellen på gold viden og dannelse, det er jo anvendelsesorienteringen. Det er, når man forstår nødvendigheden af, at kunne at man bliver dannet. Hvis du lærer biotek også fordi, at læreren siger det, så er du ikke dannet. Så er du måske dygtig, men du er ikke dannet. Der er i den offentlige diskussion de sidste par år udviklet sig en forståelse af, at nogle fag er særligt dannelsesfag. Det er jeg meget modstander af. Vi kan altid diskutere vægtningen af dem. Skal der være mere eller mindre idræt eller mere eller mindre sløjt? Men øh, jeg er imod at skære ned på nogle fag, med det argument, at det ikke er væsentligt for at blive dannet. Hvis der er et fag, der ikke er væsentligt for at blive dannet, skal vi slet ikke have det, for så kan jeg ikke se, hvad, hvorfor vi skal, vi skal bruge tid på det. Alle fag, der er i den danske folkeskole i dag, vil jeg mene er dannelsesfag. Jeg anerkender selvfølgelig, at det er en legitim politisk diskussion, hvordan de skal vægtes. Men jeg mener, at erhvervsskolesektoren i mange år har lidt under, at der har været en forestilling om, at der var de væsentlige fag, man blev dannet af, og så var der for sjov som nogle elever havde brug for, fordi de også skulle have lov til at løbe noget, noget krudt af. Og så smed man en bold ind i en hal og sagde, nu der er der idræt. Men det er jo ikke idræt. Det er jo bare frikvarter. Det er erhvervsskolerne jo på grund af vekselprincippet, men også historisk har været meget gode til. Fordi de er jo per definition er anvendelsesorienterede. Fordi de lige kommer fra en virksomhed eller lige på vej til en virksomhed. Og det er noget af det, jeg faktisk tror, at hele sektoren, altså erhvervsuddannelsessektoren, Uh, burde bruge noget mere tid på at lære resten af undervisningssektoren, hvordan man bygger bro til virkeligheden.